Nå, men vi har jo lige lavet et lille DJ sound system, anti-slip, skulle jeg til at sige, men det er det ikke. Vi har lavet et tool til lydsystemer, hvor at der skal spilles høj musik på store anlæg, og hvor der også bliver spillet plader og beatmatchet. Og når man DJ'er, så er der ofte et problem, at der er forskellige tidslinjer. For eksempel er der den tidslinje, der kommer ud af mixeren, det er hovedtelefonerne, det er den hurtigste tidslinje. Og så er der den forsinkede tidslinje, som er over fra anlægget. Og det kan vi jo ikke lide. Så derfor så har vi lavet en hovedtelefons forforstærker delay dims. Kompenserende funktionsmekanisme. Yeah! Som sørger for, at det, der kommer ud af hovedtelefonerne, er præcis i synk med det, der kommer ud af anlægget. Så derfor har vi synkroniseret den her, den her metronom, som nu kører ind i herover. Yeah! Og vi har fundet ud af, at der er cirka 8 millisekunders forsinkelse fra anlægget hen til der, hvor man står og DJ'er. Og det er jo forskelligt fra hver opsætning af anlægget, man har. Så derfor så har vi lavet det variabelt, plus at den skriver på skærmen, hvor meget forsinkelse der er. Og så kan man også lige justere, hvor højt og hvor lavt skal det være ind og ud af Dolby. Så det kan Dolby også. Multi-Dolby. Yeah. Vi ses på lørdag til Breakbeat Therapy. Ikke, Mathias? Det gør vi i hvert fald. Juhu!